Nyheder med Natasja Krone fra vores helt nye nyhedsstudie i Odense. For netop 3 dage siden gik Nicoline Davidsen under jorden uden spor. Og statsminister Helle Thorning-Schmidt er nu gået ind i sagen. Vi er nu nået til det punkt, hvor regeringen finder, at det er nødvendigt at gribe ind. Bekymrede folk er begyndt at samle sig foran Christiansborg for at lede efter Nicoline Davidsen. Jeg er meget bekymret, det må jeg sige. Vi er i gang med nyhederne. God aften. Vi har sendt en reporter ud for at undersøge Nicolines forsvinden. Ja, jeg står jo her foran Københavns Universitet ude for Amager, hvor at det hele jo startede for Nicoline Davidsen. Her ser vi bygningen, hvor Nicoline efter sigende skulle have haft noget af sin undervisning, og jeg tror, vi går op for at finde en af underviserne, hun tidligere har haft. Jamen, det er jo med enormt stor sorg, at jeg modtager den her nyhed. Og jeg er ikke i tvivl om, at det vil få vidtrækkende konsekvenser for vores felt, og muligvis også for relaterede felter. Nicolines store interesse for spilapplikationer har formet hendes faglige profil, og flere forskere inden for feltet har udvist stor interesse for hendes projekter. Jamen, Nicoline er jo blomsten af Danmarks ungdom. Det har været en stor ære for mig at være hendes underviser gennem hendes tid her på kommunikation og IT. Nicoline er den bedste specialstuderende, jeg nogensinde har haft på kommunikation og IT. Hun leverede altid sine ting korrekt, i rette tid, velskrevet, fremragende. Og så kontaktede hun mig jo i forbindelse med specialskrivning. Da jeg så fandt ud af, at hun valgte en anden vejleder, så faldt det hele sammen. Så nu ser det meget skidt ud for mig. Det er jo helt tydeligt at høre, at vi har med en superstudent at gøre. Underviserne fremhæver hende som ambitiøs og pligtopfyldende. Dette gør bare sagen endnu mere kompliceret, for hvordan kan det være, at Nicoline Davidsen er gået fuldstændig under jorden? Vi fortsætter eftersøgningen og stiller om til vores reporter. Et par dage efter Nicoline Davidsens forsvinden har en gruppe studenter mobiliseret en eftersøgning, der skal være med til at finde Nicoline Davidsen. Det er også en mulighed til at tage risiko og mobilisere en eftersøgning der. Vi er taget ud i kolonihaveforeningen Kirsebærhaven, hvor vi har en idé om, at Nicoline muligvis befinder sig. Hun har gennem hele sit liv haft en mere alternativ side, hvor hun blandt andet vægter fællesskaber, som i en kolonihave meget højt. Vi har fra flere af hendes veninder hørt, at hun har denne her tendens til at gerne vil ud i naturen og ud og være en del af fællesskabet. Derfor har vi taget herud for i håb, om man kan finde et spor eller muligvis nogle tegn på, hvor hun befinder sig nu. Jamen, Nicoline og Morten, de går jo rundt herude i øjeblikket og kigger efter en kolonihave, og vi håber jo så meget, at de finder det, de gerne vil. De har jo kigget lidt på det røde hus lige ved siden af vores, mit det derinde, og jeg håber så sandelig, at de finder pengene til det, for det kunne bare være så hyggeligt. Altså, aktiviteter er der jo masser af, når Nicoline hun er i nærheden. Altså, det er jo, som jeg sagde før, med gitaren og skønsang. Det er, hun er meget behjælpelig, når man lige har brug for en ekstra hånd i haven. Det er noget med nøgenbadning ude på Christiania, som vi jo virkelig hygger os med. Altså, det kan jeg godt fortælle, det er Nicoline, der sætter gang i alle de her ting. Interessant. Vi siger mange tak, og vi leder videre. Tak skal du have. Vi er ikke kommet meget videre med, hvor Nicoline Davidsen er. Men vi har fået lov til at tale med nogle af hendes tætteste veninder, som måske kan hjælpe os med en afklaring omkring, hvem hun egentlig er. Altså, jeg tror, en af de ting, der sådan beskriver Nicoline ret godt, er sådan hendes forhold til hendes familie. Ja. Altså, de er jo en stor familie. De er 4 børn. Og en hund. Ja, en hund, var det, jeg kom til. Ja. Det er da ikke til et års tid siden. Ja. Og altså, hun er rigtig stolt af sin familie. Det er noget, man kan mærke på den. Ja. Både sådan i forhold til hendes far, som jo... Ja, de taler meget om sin far, og hvad han gjorde.
bruger ham meget, hvordan man er i tvivl om noget. Helt klart. Ja. Altså, der er altid et svar i Michael Davidsen. Ja, man griber altid i telefonen, hvis alt for besservisse spørgsmål til diagnostisering af sygdomme. Ja, det er sådan klar over til. Og også hendes mor. Ja, altså, også hendes mor taler hun også meget. Også bare sådan, altså, hun er jo en tro kopi af hendes mor, om hun vil eller ej. Ja. Men altså, hendes mor er jo meget sporty, og hun får da altid lige nævnt, hvis der er et nyt legetøj derhjemme. Og selvom hun måske lader som om, at hun er lidt beskeden og ikke har lyst til sådan at vise det frem, så kommer hun da kørt på arbejde. Ja, altså, det er over korsen over besøg. Ja, jeg tror, at vi alle sammen har kørt om noget. Ja. Og det kommer der også mange gode historier ud af. Ja. Alt det her med, at ja, det ved jeg ikke, der er altid sket et eller andet skørt på deres ferie, eller hvor de nu har været hen. Men altså, det er jo ikke kun sådan de gode ting, der kommer frem, fordi nogle gange så er det også sådan lidt pinlige fortællinger om, hvad der sker derhjemme. Ja, altså, vi hører stort set alt, vil jeg tro. Ja, lige før hun har været hjemme i weekend i Aarhus, så starter hun fra, at hun kommer ind i færgen fredag aften, og så slutter hun fortællingen søndag, når hun tager afsted igen. Det er ikke engang. Jeg tror helt klart, at essensen af det er, at hun er et familiemenneske, og hun er virkelig stolt af sin familie. Det er Jamen, det er jo helt forfærdeligt, at hun er forsvundet, Nicoline. Vi ved simpelthen ikke, hvordan vi skal fortsætte det her projekt her uden hendes hjælp. Altså det allermest kritiske, synes jeg, i forhold til det sociale, at Nicoline hun er væk, det er helt omkring den her bordfodboldsånd, der er. Den er gået helt død på arbejde nu her. Og Nicolines entusiasme omkring bordfodbold og den her indlevelse, den er simpelthen så vigtig, at vi nu vi sidder og brainstormer over, hvordan vi skal komme videre herfra uden Nicoline. Vi hører altså fra venner og kollegaer, at Nicoline er et rigtigt familiemenneske, men også at hun har et stort spillegen. Måske det er et spor, vi kan følge. Ja, altså Nico elsker at spille. Helt vildt. Vi har den her spilleklub, hvor vi mødes en gang og spiller alle mulige forskellige. Så mange af dem Nicoline har introduceret hverdags. Og det er nok noget af det, der kendetegner Nicoline, som hendes rolle i spilleklub, det er nok hendes lille følelsesmæssige rutsjebanetur, når vi spiller. Eller hvis hun er ved at vinde, så er hun også lykkelig, og hun skjuler det bestemt ikke. Nej, og hun kan godt lide at hovere, og hun kan rigtig godt lide, hvad jeg kommer fra til. Hun elsker også at vide, og stiller tit spørgsmål i alle mulige forskellige sammenhænge. Hvad hedder vi egentlig om? Og der skal være noget konkurrence involveret. Altid. Altså, det er fra hvad skal vi tale om? Til et spil, eller sådan, i et spil, eller bare hvis vi er ude for at handle. Hvem finder først alle varerne? Eller hvem kommer hurtigst hjem igen på cyklen? Eller et eller andet. Hvem er først sengen? Der er altid det spørgsmål. Hvad hedder vi om? Altså det er selv helt små dagligdags ting, hvor man lige kan have en lille diskussion. Der kommer spørgsmål, når man skal videre. Ja. Men hun elsker det at spille, og hun spiller også online. Hun kan også godt finde på at sidde og spille selv. Altså hun har spillet poker i mange år, hvor vi kaster nogle penge i, så altså, nogle gange er jeg lidt nervøs for at vinde. Ja. Og jeg sidder på et casino lige og er gang med at spille alle penge op. Vi havde jo faktisk indsamlet nogle penge her i spilleklubben, men der er faktisk ikke nogen, der har set dem siden. Det var just nyt. Private optagelser viser netop hendes specielle spillestil og udbrud, som flere af hendes bekendte også fremhæver. Ja, nu lukker du jo. Nej, det gør du ikke. Helvede! Ja, så ser man her.
Alle de tip, vi har efterfulgt indtil videre, har ikke ført til noget. Men nu har vi fået at vide, at hun måske er blevet spottet i en lufthavn. Vi har derfor fået mulighed for at kigge på en masse overvågningsbilleder rundt omkring fra forskellige lufthavne i hele verden. Vi har fået et afgørende tip i sagen om Nicoline Davidsen. Hendes kæreste Morten har kontaktet os og fortalt, at han har fundet hende i køkkenet, hvor hun til synligheden har været gemt under madvarer i flere uger, fordi hun har forberedt sig til den store fest i aften. Yes! Han er fundet! Ja! Hvad er du så og tænker lige nu? Ja, det er bare dejligt. Det er alt det, vi har sat i værk. Alle det folk, de har villet, han har sagt, det er bare lykkes. Som vi kan se på billederne, blev Nicoline Davidsen fundet i god behold. Vi får nu lige et par kommentarer fra hendes veninder. Nå, og så giver det hele lige pludselig mening. Hun har stået i køkkenet. Hun er altid så god til at lave mad til sine venner og sin familie, og jeg er sikker på, at det bliver en fremragende fest. Ja, jeg er så glad for, at hun er blevet fundet. Hun er en fantastisk veninde og en fantastisk støtte, nu har jeg egentlig med at snakke lige. Der. Har du hørt, at Nico er blevet fundet? Undskyld, hvad siger du? Er Nicoline Davidsen endelig blevet fundet? Det er fantastisk til vores spilleklub. Jeg glæder mig sådan til at spille med hende igen. Altså, hun tilfører en masse god energi. Du kan undre mig, at det hele er en joke. Det vil virkelig være typisk Nico. Hun er altid god med en joke og har altid et eller andet i ærmet. Altså, ja. Hun har bare været i køkkenet hele tiden. Men prøv at smøre os. Det er fandme en. Det er en god en, Nico. Godt klaret. Ej, det er jeg glad for at høre. Vi har været så nervøse alle sammen, simpelthen. Hvor blev hun fundet henne? I sit køkken. Nicoline, længe leve!